help me. Syrien? Ja, jeg vil dokumentere, hvordan de civile lever med konflikten. Altså, at der er en hverdag, der ligesom fortsætter, selvom jeg er klar. Jamen, det er da alt for farligt, Dan. Vi skal jo ikke til Aleppo. Allah! Det gør, hvad klar, Aleppo. Jeep, om så var rejst, der har været det gået. Allah! Amtje! Det er Daniel. Han er aldrig kommet tilbage fra Syrien. Vi har indsat en mand. Specialist i gidseltagning. Jeg tager kontakt til PET og Udenrigsministeriet. Vi skal ikke forvente noget hjælp. Sura et for Omishana. Alu Nasser, det er en. Anna Bedete Akit Kamar. An Al-Sahafi Amariki, James Foley. $700,000. Danmark forhandler ikke med terrorister. Det her, det er min bror. You wanna die right here? No one's gonna pay your ransom for dead people. Jeg synes, at vi skal tilbyde dem de 250.000. Det er bedre end ingenting. Hvis vi tilbyder dem mindre end løsesummen, så vil det blive opfattet som en fornærmelse. You must be scared too. Scared as hell. But I'm more scared of giving into their hate. De vil have 2 millioner euro nu. Men han kommer ikke hjem, Anita. Daniel Rue, Bidde Rajao Labilat. Der er masser af mennesker, der har penge og gerne igen. Så stiger chancen for, at vi får Daniel hjem i live for hver eneste krone, vi kan samle sammen. Men vi mangler stadig 5 millioner kroner. Hvis vi ikke finder dem nu.